Kom med og se en fedtfrysningsbehandling hos Newly Medical Spa. Vi starter altid med en hurtig forundersøgelse, hvor vi undersøger din krop og lytter til dine behandlingsønsker. Herefter tager vi nogle førbilleder, og så er vi ellers klar til, at du bliver puttet godt og grundigt i vores dejlige seng. Vi dækker af med nogle håndklæder, og så påfører vi håndtagene på maven her og i siderne. Håndtagene de danner sådan et vakuum, hvor man suger fedtet op. Her ses tydeligt, hvordan mavefedtet er suget op i håndtaget. Karin har fået behandling med 4 håndtag på én gang, og efter de 30 minutters nedfrysning, så fjerner vi langsomt håndtagene en for en. Det I kan se der er tilbage, det er en membran. Det er den, der sørger for, at man ikke kan få forfrysning af behandlingen. Så fjerner vi lige de her gelrester, der kan sidde på maven, og giver en let massage af området. Og her kan I se, hvordan håndtaget har været placeret under hagen, og der er efterladt sådan et lille sugekopmærke. Det er der også her på maven. Det forsvinder i løbet af en halv til en hel time. Karin har fået 3 behandlinger, og her er resultatet efter de 3 behandlinger. Hun er en meget, meget tilfreds kunde.